Er du træt af larmende støvsuger, så er det her helt sikkert den rigtige model til dig. Her ser du på Nilfisk Select støvsuger, som er nem at betjene, den er innovativ og særdeles effektiv. Har du et stort hjem med begrænsede stikkontakter, så vil du glæde dig meget over, at den her model har en arbejdsradius på hele 11,2 meter. Så den er altså helt perfekt til de store områder. For at sikre en optimal rengøring, så er det helt nødvendigt at øge fokus på de små partikler. Og den her støvsuger sikrer en god opsamling af støvet, samtidig med at den sørger for en effektiv filtrering. Faktisk så tilbageholder den de små partikler bag HEPA-filteret, og den luft, der bliver blæst ud i rummet igen, er helt ren. En støvsuger med et godt HEPA-filter og et HEPA-tæt kabinet er måske en smule dyrere end en almindelig støvsuger, men det er en rigtig god investering for alle, og især for dig, der har allergi. Det er som en bonus rigtig nemt at skifte posen i støvsugeren, og du får derudover også en ekstra høj rengøringsevne. Ved stuestyrken har den en karakter på det hårde gulve, der får den nemlig A. Og det er selvfølgelig helt uden at gå på kompromis med energiforbrug og brugervenligheden. Og så får du faktisk også en fjernbetjening lige ved hånden. Den er nemlig indbygget i håndtaget, hvor du får 5 justerbare sugeniveauer samt en tænd sluk funktion. Du har sikkert prøvet at stå med en støvsuger, som er for svag til at støvsuge efter blot 2 gange, og i hverdagen der tænker du nok ikke så meget over kapaciteten af poserne i støvsugeren. Men med den her model der får du faktisk 2,7 liter, hvilket er en rigtig god størrelse. Og hvis du også er træt af, at skidt samler sig i sofaen eller på fodlæsterne, så kan du med fordel bruge de 3 forskellige mundstykker, der medfølger. Her får du en til fuger, et børstemundstykke samt et møbelmundstykke. Og så får du faktisk også 5 års garanti på den her støvsuger. Har du nogle spørgsmål, sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.